håndboldspilleren Lars Rasmussen, han var på et tidspunkt deltager, mens du var vært, ikke? Det var han i hvert fald. Ja. Hvordan var han at være omkring? Så glad og meget entusiastisk, og var sådan en, som stadig var der, selvom han ikke var med i programmet længere. Alt det, du beskriver ham som her, er fuldstændig rigtigt, fordi TV2 Nord fulgte Lars Rasmussen og hans kvindehold til deres første hjemmekamp. Nå, piger. Første hjemmekamp. Jeg har også kriller i mave. Det er jo ligesom, da jeg selv spillede, for fanden. Ikke noget, hvad han har været for. Der er ingen straf, der er ingenting. Jeg tror 100% på dig. Okay? Ja. Godt. Var det den kammer, du snakkede om? Ja, altså nu gik han ikke hen til de andre og var sådan lidt, du kan godt danse i dag, det kan du godt. Nej, men... Nej, han var nok lidt mere op i gear. Her er der lidt mere seriøs hatten på. Okay. Fordi der er så åbenbart sket lidt siden Vild med Dans, kan man sige. Og også fordi, at så når vi pausen i deres første hjemmekamp. Det har vi Vendsyssel håndbold, ikke? Og de er bagud med 3 mål mod Bjerringbro. Og så kan det nok være, at Lars han har en lille skyggeside. Det er simpelthen for let, den de laver der. Hvad er det, der sker? What the fuck is going on? Hvor fanden er koncentrationen? Hvor er den lyst til, at nu vil jeg stoppe min mand? Hvad fanden er det for noget? De spiller rundt ind under træmilleren, mand! Vi laver ingen frikast! Vi gør ingenting!